Hej venner. Vi sidder her sammen med Palle Hjorts. Vi er på vej ud at spille her. Vi skal spille i Slotsbio Hillerød i aften. Kom bare nærmere. Og i morgen spiller vi brunchkoncert i huset i Hasserisgade i Aalborg. Det bliver også hyggeligt og mættende. Det I kan høre her i baggrunden, det er noget kinesisk musik. Det er den her plade, The Other Anderson. En plade, jeg fik af Benny Andersen, der var over at besøge ham. Og sagen er den, at verden er meget lille. Og jeg sad og snakkede med Benny Andersen, fordi han skal deltage i vores bog om Morten Nielsen. En bog, hvor jeg ville have ham til at skrive forord, men det ville han ikke. Så jeg fik Per Stig Møller til at skrive forord. Det ville han gerne. Og det viser sig, at Per Stig Møller og Benny Andersen er rigtig gode venner. Og Per Stig Møllers kone er kineser. Og hun har oversat Benny Andersen til kinesisk. Og det er det, vi sidder og hører nu. Det, der er det interessante ved det, det er, at Svantes lykkelige vise, den er også på kinesisk. Hvad? Svantes lykkelige dag. Svantes lykkelige dag hedder den. Ja, jeg er ignorant. Åh, så er der elektrisk guitar på kinesisk, mand. Jamen i den her Svantes lykkelige dag, der går Nina jo i bad, og jeg spiser ostemad. Men det viser sig, sagde Benny, at kineser og ost, det passer ikke skide godt sammen. Så hvad kan man så? Jo, Per Stigs kone fandt ud af, at McDonald's er meget populært i Kina. Så det blev lavet om til cheeseburger i stedet for ostemad. Og nu skal vi høre Svantes lykkelige dag. Kom her, skru op, Palle, for helvede. Og så kan I godt glæde jer til at høre noget lyrik. Det er nummer 6. Yes. Det er godt glæde jer til at høre noget lyrik i aften på Slotsbio og i morgen huset i Hasserisgade. Åh, kør ordentligt for fanden, mand. Kom så. Skru mere op. Jeg tror ikke, folk vil gerne høre det højt. Ja, sådan. Kan早晨多美丽，太阳又红又圆，你呢？他在西藏，我在吃着十八根，生活的不是最坏的事。Oh, kaffe, kom sådan jo. Og se her, venner. Jeg ved ikke, om I kan se det. Apropos McDonald's cheeseburger, Benny Andersen. Det er for fedt. God weekend alle sammen. Oh, kaffe, nu skal vi have kaffe på færgen, Palle. Sluk!